tror, du skal have den i venstre hånd. Det er jo, altså, der er gået politiske palaver i det. Så har du ret til dagpenge i 2 år, ikke? Jo. Som det er nu. Og så skal du for at optjene retten igen, så skal du arbejde i... Hun er jo heller ikke stor, altså. Så derfor hun går på pony så lang tid, altså. Ja, det er godt. Sådan, ja, så bare trav godt fremad. Ja. Ja, det er godt. Frem bussen. Og løsne tøjlen lidt, når du rydder fremad. Du kan også få pisken på skulderen, hvis det er. Ja. Lige om et øjeblik. Ja, godt, Anne-Sophie. Og læg pisken på. Ret dig op. Og giv den en lille dask. Det er nemlig meget, meget svært, fordi som vi tidligere talte om også, at hvis du tager bagslår, men det er jo langt slet ikke nok til det. Så derfor synes jeg simpelthen, det er urimeligt. Vi skal ændre på det her.